Velkommen til NAU-eksperten. Har du nylig mistet jobben, eller har du blivet permitteret fra stillingen din? Der er chancen stor for, at du har krav på dagpenge fra NAU. Det er desværre slik, at vældig mange gør små fejl, når de sender ind søgnaden. Dette fører til, at de enten får afslag, eller de ender op med mye mindre penge, end de faktisk har ret på. I dag skal vi gå grundigt gennem alt, du trænger at vide. Vi sikrer din økonomiske situation i en vanskelig periode. Vi skal se på, hvem som har ret til denne støtten. Vi skal se på, hvor mye penge du kan forvente at få udbetalt. Vi går gennem de kritiske stegne i søgnadsprocessen, og vi ser på de vanligste fejlene, som fører til afslag. Sørg for, at du ser hele videoen. Mod slutten deler jeg mine bedste eksperttips. Disse hjælper dig med en raskere og tryggere udbetaling. Lad os starte med det grundlæggende. Hvem har egentlig ret til dagpenge? Det er nogle krav, som må være på plads samtidig. Det første kravet handler om arbejdstiden din. Den må have blivet reduceret med mindst 50%. Dette gælder både om du har blivet sagt op, og om du er permittet. Det andre punktet er kanskje det vigtigste. Det handler om din tidligere arbejdsindtægt. Du må have haft en bruttoindtægt på mindst 1,5 gange grundbeløbet. Vi kalder dette for G. Dette gælder for de sidste 12 månederne. Alternativt kan du have haft 3 gange grundbeløbet. Der gælder det for de sidste 36 månederne. Grundbeløbet justeres hvert år af myndighederne. Tjek derfor altid gældende sats på NAU sine netsider. Gamle tal bliver fort uddateret. Du må også huske på nogle andre ting. Du må være registreret som en reel arbejdssøger gennem hele perioden. Du må også opholde dig lovligt her i Norge. Og du må sende ind meldekort hver 14. dag. Uden undtag. Hvis du glemmer meldekortet dit, stopper udbetalingerne med en gang. Det kan tage lang tid, før pengene kommer i gang igen. Det findes også vigtige undtag. Har du selv sagt op jobben din uden god grund? Der kan NAU give dig en periode uden ret til dagpenge. Dette kaldes ofte en karantæne. Reglen findes for at hindre folk fra at sige op jobben frivilligt. Og derefter gå ret over på offentlig støtte. Derfor er dokumentation ekstremt vigtig. Specielt hvis opsigelsen egentlig skyldes forhold hos arbejdsgiveren. Kanskje dårlig arbejdsmiljø, kanskje mobbing, eller store ændringer i arbejdsopgavene dine. Samle altid bevis i slike tilfælde. E-poster, skriftlige advarsler. Alt hjælper. Når kommer vi til det, de fleste egentlig lurer på? Hvor mye penge vil du faktisk få ind på konto? Som hovedregel udgør dagpenge ca. 62,4%. Dette er af din tidligere indtægt før skat. NAU beregner beløbet på 2 måder. Enten ud fra dit bedste indtægtsår de sidste 3 årene, eller ud fra gennemsnittet af de 3 sidste årene. NAU vælger det, som giver dig højest udbetaling. Men vær klar over, at det findes et tak. Dette takket er 6 gange grundbeløbet. Al indtægt over dette beløbet tælles desværre ikke med, selvom du kanskje tjente mye mere. Men her er noget positivt, mange glemmer. Har du barn under 18 år, der har du krav på et eget barnetillæg. Dette gælder per dag, for hvert eneste barn du forsørger. Dette kan udgøre en stor forskel, specielt hvis du har flere barn. Husk også, at dagpenge er skattepligtig indtægt, akkurat som en helt vanlig løn. Sørg for, at skattekortet dit er opdateret. Registrer det rigtigt hos NAU. Da undgår du en ubehagelig overraskelse. Restskat kommer fort, hvis dette glipper. Lad os se på selve søgnaden. Her er det vigtigt at have al dokumentation klar på forhånd. Dette gør processen så rask som muligt. Du trænger en formel bekræftelse på, hvorfor arbejdsforholdet ophørte. Kanskje en skriftlig opsigelse, kanskje en sluttattest eller et permitteringsvarsel fra bedriften din. Før du sender selve søgnaden, må du gøre en ting først. Du må registrere dig som arbejdssøger på NAU sine netsider. Dette tager bare nogle minutter. Selve søgnaden sendes deretter digitalt. Dette sker gennem portalen Dit NAU. Vær utrolig nøjagtig, når du svarer på spørgsmålene om din personlige situation, om dit arbejdsforhold og om eventuelle andre indtægter eller ydelser. Hvad sker, hvis det opstår uklarheder? Der må en sagsbehandler kontakte dig manuelt. De beder om mere information eller flere dokumenter. Dette gør desværre, at ventetiden din bliver mye længere. Pas derfor på, at alle vedlæg er lastet op rigtigt. Gør dette med en gang.
Dobbelttjek alt, før du trykker send. Skulle du få afslag på søgnaden din, der har du ret til at klage. Fristen er 6 uger fra du modtog vedtaget. Mange giver op med en gang de ser et afslag, men det er faktisk ikke uvanligt, at sager bliver omgjort. Dette sker efter en grundig klagebehandling. Specielt hvis NAV har misforstået situationen din, eller manglet vigtig information. Skriv en tydelig og saglig klage. Like ved al dokumentation på nyt. Forklar nøjagtigt, hvorfor du mener vedtaget er fejl. Vent aldrig med at klage. Fristen på 6 uger løber fort. Helt til slut kommer de allervigtigste rådene. Disse kan afgøre, hvor raskt og hvor mye penge du får. For det første, ikke vent med at sende ind søgnaden, uanset hvor stressende situationen føles. Du kan tidligst få dagpenge fra registreringsdagen. Dette gælder fra dagen, du sender ind søgnaden. Venter du i 2 uger, der har du tabt 2 uger med udbetalinger. For altid. Uanset hvor god grunden din var. For det andre, følg nøje med på din aktivitetsplan. Denne finder du inde på NAV-portalen. Myndighederne forventer, at du er aktiv i din egen jobsøgning. Manglende opfølging kan standse udbetalingen din. Det samme gælder manglende svar til NAV. For det tredje, planlægger du en rejse til udlandet? Der må du altid informere NAV på forhånd. Søg om tilladelse først. Reglerne her er svært strenge. Nogle land inden for EØS har egne ordninger. Sæt dig ind i disse på forhånd. For det fjerde, tjek meldekortet dit nøje. Gør dette, før du sender det ind. Selv små fejl i timeregistreringen skaber problemer. Udbetalingen din kan blive forsinket eller reduceret. Vi her på kanalen NAV-eksperten er dedikeret til at hjælpe dig gennem dette komplicerede systemet, steg for steg, uge efter uge. Synes du denne information var nyttig? Lærte du noget nyt i dag? Der sætter vi stor pris på, at du trykker på abonner-knappen. Del gerne videoen med nogen du kender. Kanskje de står i en vanskelig situation akkurat nu. Tusind tak for, at du valgte at se på os i dag. Vi ønsker dig masse lykke til med søgnaden din og med vejen videre fremover.